Jeg er besøg af tidligere formand for Tønder Festivalfonden, Stig Bang Mortensen, som fortæller lidt om arbejdet i fonden, og desuden så spiller han også sækkepib, som vi lige har fået et flot nummer af. Sådan en sækkepib, er den ikke svær at arbejde med? Jo, altså, den er i hvert fald, som nogen siger, det er jo vældig god kardiotræning. Altså, der er jo et stort element af fysik i den her, fordi den kommer ud med, hvad skal man sige, næsten 100 decibel. Og det skal jeg lave fysisk, det vil sige, at jeg skal stå og puste med en eller anden kraft. Og det gør så også, at hvad skal man sige, at der er en vis fysik i det, ikke? Som jeg plejer at underholde med. Så hvis en elgitarrist skulle gøre det samme, så skulle han jo sidde på en kondicykel og trække strømmen hen til sin forstærker. Og så kunne han jo så se, hvor længe han kunne holde ud og spille. Det var måske meget sundt for elgitaristerne at sidde og køre på kondicykel sådan lidt, det ved jeg ikke. Men altså det her, det er jo et akustisk instrument, som jo kun i meget, meget sjældne tilfælde behøver en eller anden grad af forstærkning elektrisk. Måden, du har kommet i gang med at spille sækpib, det er lidt specielt, ikke også? Jo, altså jeg... Du var ikke helt ung, da du startede? Nej, jeg var 15, da jeg startede, og Når nogen spørger, så plejer jeg at underholde med historien om, hvordan min mor hun tvang mig til det. Vi havde familiemæssigt absolut ingen relationer til Skotland eller til folkemusik, for den sags skyld, overhovedet. Men der kom et tilbud i Frederiksberg Kommunes frivillige musikskole, eller Frederiksberg Kommunes frivillige musikskole 1975 efter sommerferien, hvor den daværende leder Mogens Wenzel Andresen, som nogen vil kende fra Kontrapunkt i gamle dage. Han var leder af skolen, han var så rundt og faldbyde den her undervisning, og jeg tror, han var alle klasser rundt i hele Frederiksberg Kommune. Min søster ville gerne lære at spille på guitar, og for ligesom at dele sol og vind lige mellem min søster og jeg, så spurgte min mor, om jeg ville spille på sækpib, og det havde jeg absolut ikke nogen lyst til. Altså, nej, det var uinteressant. Så sagde jeg, men der er 3 måneders prøvetid, og så koster det altså ikke noget, så kan du sige, at du har prøvet det. Og det er så nu 45 år siden i det her dag, de her dage, jeg er begyndt på det, ikke? Og det har jo været en lang og oplevelsesrig, jeg vil ikke kalde det en karriere, men det er jo, altså det har jo været en hobby for mig, som jeg nogle gange har tjent lidt penge på, men det er jo aldrig noget, jeg har levet af i den forstand. Det er ikke noget, du kunne tænke dig at leve af? Nej, slet ikke. Altså måske, altså jeg diskuterede det lidt med mig selv for 30 år siden, men i dag er det uinteressant. Men det vigtigste i virkeligheden med at spille på sækkepib, eller med at lære et hvilket som helst andet instrument at kende, så er det jo man får en social kompetence, når man lærer at spille på et instrument. For mange år siden, der var jeg i Chicago og besøgte en grandfætter, som boede der i mange år. Og dengang, det er tilbage i 1980'erne, der havde jeg nærmest en symbiotisk forhold til den her, og medmindre jeg var på arbejde, så havde jeg den altid med. Og jeg havde den selvfølgelig også med på den her tur til USA, og jeg kom derover en, lad os sige, tirsdag aften. Og så slog han op i de gule sider i telefonbogen, og så ringede han, og så var aftalen, at 2 dage efter ville jeg blive hentet et eller andet sted, så kører jeg ind til et eller andet pipeband til en øveaften. Og det vil sige, selvfølgelig kendte jeg ham, men jeg kendte jo ikke andre i USA. Og sådan her, der havde jeg så pludselig et netværk, altså nogen, jeg kunne mødes med, som var indfødte, om man kan kalde det det, ikke? Altså amerikanere. Det ville jeg ikke kunne få, hvis jeg ikke havde sækpib. Og det samme gør sig jo gældende for alle mulige andre musikinstrumenter. I det øjeblik, man har en social kompetence, om jeg så må sige, at byde ind med, jamen, så har man også mulighed for at komme i kontakt med mennesker, ikke? Og det er jo i virkeligheden det vigtigste aspekt for, er måske 80% af de unge mennesker, som starter på musikskoler, at altså, de bliver hverken professionelle, eller bliver superdygtige til det, eller kommer til at spille med store berømte orkester, men de opnår en social kompetence, sådan at de kan gå ind og deltage i en sammenhæng. Og det er faktisk det vigtigste ved musikskoler, at man opøver de kompetencer hos børn og unge mennesker, mere end at der er måske 5%, der går hen og får en karriere bagefter. Man kan jo høre lidt på din accent, jo, du ikke er her fra Sønderland. Hvor er du vokset op henne? Jamen, jeg er vokset op cirka 10 minutter cykeltur fra Københavns Hovedbanegård. På Frederiksberg hedder kommunen. Men
Jeg skal sige, det er den del af Frederiksberg Kommune, der er tæt på København, så det er egentlig Vesterbro, hvor jeg er opvokset og har boet. Ja, de første 36 år af mit liv boede jeg inden for den samme kvadratkilometer. Og så flyttede jeg til Tønder i 1906. Ja, det er vel også sækkepibens skyld, er det ikke det? Jo, det er det jo ikke. Altså, ja, der er vi jo igen tilbage med den sociale kompetence, ja. Fordi jeg har spillet på sækkepibe. Jeg spillede med sækkepibeorkester i 80'erne. Københavns Orkester, som hedder Heather Pipes and Drums, som for øvrigt i de her dage fejrer sit 50-års jubilæum. Jeg har så kun rigtig været med i 10 år af det, men det fungerer stadigvæk. Og så var der altså folkemusikdelen af det, som jeg så begyndte at interessere mig for. Der var et par gode venner, som hævde mig ud nogle steder, hvor den slags foregik i København. Og der oplevede jeg så, at der var noget, der hed Tønder Festival. Og det var sådan, i mange år var det lidt sådan et slaraffenland, der var svært at komme i kontakt eller komme til, fordi jeg kørte S-tog i København, og der var en meget, meget skarp feriefordeling, og det var nærmest umuligt at få ekstraordinær ferie i slutningen af august, fordi der var stadigvæk en fuld feriefordeling, der kørte, så det var, hvis jeg kunne få sommerferie i den periode, så kunne jeg så tage til Tønder, ikke? Og så første gang, det lykkedes, det var så i 1987, og så fik jeg da vist malet det sådan, at efterfølgende var jeg så afsted hvert år. Hmm. Jeg kan ikke huske, hvordan det lykkedes. Var det så det første år, du mødte din kone derovre? Nej, det var først længe efter. I 1994 mødtes vi. Og det er faktisk også en lidt sjov historie, fordi hun arbejdede på musikspilstedet derovre, der hedder Hakkes. Ja, Hakkes Pop. Ja, Hakkes Musikpop, som den hedder. De fleste af os kalder den bare Hakkes. Det andet, det er for langt. Men hun arbejder som frivillig i køkkenet, og på et tidspunkt kommer jeg ind i løbet af weekenden, og sandsynligvis mildt tømmermandsramt, og beder om en portion gulasch, som har de stadigvæk sælger masser af til festivalet. Altså, vi taler måske om 500 liter, eller mere sandsynligvis. Det var. Men i hvert fald så serverer hun den for mig, og så var det så det. Og så faldt vi så i snak til medarbejderfesten mandag aften, og så gik det sådan lidt slag, og nu har jeg altså boet i Tønder i snart 25 år, og vores børn er flyttet hjemmefra. Og da du så kom til Tønder, så var der også ligesom det, at du fik et andet frivilligt job, kan man godt kalde det. Altså det første år, jeg boede i Tønder, der fik jeg egentlig bare et armbånd og besked på at gå rundt og se mig omkring, hvad jeg kunne tænke mig at foretage mig, fordi det var helt naturligt. Nu boede jeg i byen, så skulle jeg selvfølgelig indgå i den her store frivillige organisation. Var det måske en betingelse for at bruge til det? Nej, det er det. Det er for sjov, altså. Det er det jo naturligvis ikke, men Tønder Festivalen er jo altså dybest set er det jo en frivillig organisation, som har ansat en række personer til at varetage alle de opgaver, som vi med almindelige med arbejde ved siden af, ikke kan klare i dagtimerne, fordi der er vi ude at tjene vores penge. Og de første mange år, der var jeg på festivalens pladskontor, som er sådan, hvad skal man kalde det, nærmest en visevært funktion. Det er dem, der får alle de praktiske ting til at glide under festivalen. Nu er toiletterne igen stoppet nede ved tal 2, og så videre, hvad der nu er af ting at tage sig af, og børn, der er blevet væk, og forældre, der er blevet væk. Det er som regel det sidste. Det er der lidt mere af. Ja. Men det vil så sige, i Tønder, der er jo ligesom, du kom i gang med, og så blev du formand for fonden. Det kom jo så først rigtig mange år senere, fordi der var en, altså hvad skal man sige, Tønderfestivalen som organisation havde kørt med, hvad kalder man så noget, vineomsætning i nogle år. Fordi det koncept, det egentlig var født med, at der var stillet nogle telte op på det, der hed dyrskuepladsen i gamle dage. I dag hedder det festivalpladsen, men hvis man kigger på gamle kort, der har været dyrskue. Der bliver også brugt til cirkus dernede om sommeren. Så der stillede man nogle telte op, og så skulle man betale for at komme ind i de telte, men man kunne lige så godt sætte sig udenfor med sin dåseøl, og så måske købe en grillpølse hen i festivalens grill, og så sidde og høre gratis musik. Og det viste sig så, at hvad skal man sige, den forretningsmodel, den var ikke holdbar. Det var også, og lige sådan var koncerterne også spredt over hele byen på gymnasiet, Schweizerhalle, og så
og hvad der ellers er steder. Og det viste sig at være uholdbart. Så i begyndelsen, eller omkring, jeg tror 2007, der var jeg slet ikke blandet ind i det der endnu, der satte en masse dygtige mennesker sig så ned og begyndte at trække streger på et stykke papir for at finde ud af, hvordan skulle man egentlig få det her til at hænge sammen, og hvordan skulle man skabe en bedre omsætning. Og der var mange kloge mennesker blandet ind i det, og der blev tænkt meget høje tanker, og alt blev samlet i et temmelig stort dokument, der hed Fit for the Future. Og en af kerneopgaverne i det her, det var at få hegnet forretningen ind, sådan vi fik hegn om, sådan at hvis man ville ind og være med i vores fest, så skulle man betale ved indgangen. Men det krævede jo en ret omfattende forandring af den praktiske organisation, og det var så der, jeg blev blandet ind i det, fordi i 2012, hvor det skulle stå sin prøve første gang, der var vi så et meget, meget lille firmand faktisk, koordinationsudvalg, hvor to af os var frivillige, vi mødte ind direkte fra arbejde, og gik så igennem dagens dagsorden, og jeg tror, vi mødte sådan 3-4 gange om ugen, mindst plus, hvad vi ellers snakkede sammen i telefon om, og det gjorde vi så gennem det meste af vinteren og op i foråret, og så fik vi så lavet den her forandring, fordi pludselig skulle vi jo til at bygge en plads op med nogle funktioner, som jo ikke havde været der tidligere, fordi de havde været spredt ud omkring, der skulle stilles flere spillesteder op, og hvordan fik vi hele den her interne logistik på det, der nu pludselig var en indhegnet festivalplads til at hænge sammen. Og det lykkedes egentlig meget godt. Det lykkedes faktisk aldeles fremragende, fordi selve organisationen kom på plads. Det, der var lidt uheldigt, det var, at i forhold til den, hvad skal man sige, likviditetskurve, der var beregnet, altså alle var godt klar over, at det her, det ville koste nogle penge. Det var noget med moms, ikke? Og I kunne blive fritaget. Det er en anden historie, men, okay. Men der er også selvfølgelig noget momsfritagelse, men det er en anden og længere og lidt mere kompliceret historie, men vi vil tage den bagefter. Ja. Men det, der så skete, var, at da vi så var igennem 12, der lykkedes det lige med sved på panden, og så gik vi så ind, og så havde vi så festival 13. Og der var jeg så blevet formand, fordi den daværende formand, han havde været der i 10 år, han trængte egentlig til at være fri for det. Han var godt engageret på sit almindelige arbejde, og han havde ikke rigtig overskud til at tage den post længere. Og så på et tidspunkt, så havde vi snakket om, at de skulle have fornyelse i bestyrelsen, og jeg havde så på et tidspunkt, så sagde han, hvad med at spørge mig? Altså, jamen det gik meget sent, og jeg havde sådan gået lidt rundt om grøden, ikke? Men der var ikke rigtig nogen, der var vågnet, så havde jeg spurgt jer på et tidspunkt. Og så spurgte de mig så, og så kom de så ned, det foregik på Hakkes en torsdag, der var bestyrelsesmøde, og så kom de så ned bagefter og sagde, jamen du må godt komme med i fondsbestyrelsen på én betingelse, og det var, at du blev formand. Og så sagde jeg, jamen den vil jeg da lige gå hjem og tygge over til på mandag, fordi jeg skal også lige høre, hvordan min kone havde det med det, og fordi så store var mine børn jo altså heller ikke. Men altså, enden på historien blev så, at fra 1. januar 2013, der var jeg så formand for Tønderfestivalen. Og det har du så været frem til nu? Det har jeg været frem til i dag. Ikke? Og det, jeg skal sige, 2013 var jo et bemærkelsesværdigt år, fordi dels var det første år, eller det andet år, hvor vi skulle prøve de her forandringer med indhegnet festivalplads. Og så var det også det år, hvor Tønderfestival på noget tidspunkt i sin snart 5-46-årige karriere har været så tæt på at gå nedenom og hjem, som vi nogensinde har været. Ikke? Altså, vi kom ud med et kæmpe underskud, altså, som vi ikke... Vi stod 14 dage efter festivalen med og kunne godt se, at vi kunne se bunden i kassen simpelthen. Og det fik jo så mange gode kræfter til at mande sig op omkring os. Tønder Kommune gik ind og støttede vores store sponsorer. Ingen nævnt, ingen glemt, men hvis man kigger i gamle programmer, så kan man se, hvem store sponsorerne var. De gik også ind og tilbød os en ordning. Selvfølgelig mod nogle krav, sådan er det jo altid. Altså blandt andet så skulle vi se at få fingrene ud for at lave nogle ordentlige regnskaber og få noget ordentlig regnskabsstyring. Og det har vi så efterfølgende fået rigtig godt på plads efterhånden. Og så gik det jo sådan, at jeg tror, at Tønder Kommune lige for langt, i 14, der skulle vi have et overskud på 2 millioner, og vi sad og bare sagde, at det var fuldstændig det hul i hovedet, fordi vi har ikke været i nærheden af det nogensinde. Altså et godt år havde måske overskud på 0,5 million.
Hvorfor blandt andet Tønder og Kommune sagde det? Jo, fordi de skulle ind og give underskudsgarantier, okay. og der var nogle ting, som... Altså, du kunne ikke gøre det uden, også uden politiske modkrav, selvfølgelig. Ikke? Fordi de kommer ikke bare ind og stopper 1 million kroner ned i halsen på os, og så siger de farvel. Ja. Altså, sådan er det jo ikke. Der var altid, det er jo altid frem og tilbage. Ja. Det er jo en handel over disken. Ikke? Og vi skulle præstere et overskud på 2 millioner, ikke? Og vi tog nærmest bind for øjnene og sagde, jamen, det gør vi. Og vi lavede budgetter, der viste det. Heldigvis var det jo sådan, at de budgetter, som vi havde lavet i den anledning, de holdt ikke. Slet ikke. Okay. Fordi vi kom ikke ud med et overskud på 2 millioner. Vi kom ud med et overskud nærmere 3 millioner. Okay. Og det vil jeg da i dag gerne, når jeg sidder her, skal fjernsynet beklage, at vi desværre ikke, også overfor Tønder Kommune, at vi desværre ikke var i stand til at overholde de budgetter, som vi ellers havde aftalt. Året efter oplevede vi så, at træerne ikke rigtig voksede ind i himlen, og der var overskuddene, så var de blevet mere normale. Og efterfølgende har vi jo så fået, og så er vi tilbage ved det her med momsfritagelse, ja. og fond og forening, og hvad der ellers er. Ja, men vi må jo ikke gå så dybt i det. Jeg tænkte bare med på, at det, du kom ind på, det var jo lidt omkring, at I, for at være sådan en forening, så skulle I give pengene til almennyttige formål. Ja, men det er jo så, sådan, det er. Foreningen, Tønder Festival Forening, den er momsfritaget, og det vil sige, de penge, som den tjener på arrangementet Tønder Festival, det skal så gives til almindelige formål. Er det så hele overskuddet for det år, eller er det sådan, at man kan lade noget stå? Nej, det kan det. Det er hele overskuddet, men det er jo overskuddet efter alle omkostninger er trukket fra. Ikke? Okay. Så det er det rå overskud, og så er der så nogle mekanismer, som gør, at foreningen så efterfølgende får momsmidler tilbage, som så kan gå i egen kasse, som de kan bruge til udvikling af festivalen. Så der er ret stringente regler for, hvad man må bruge de penge til. Og ligesom fonden jo, som så også har fået bygget en pengekasse op, er der meget, meget klare regler for, hvad fonden må bruge pengene til, og hvad fonden ikke må bruge pengene til, fordi der er en fundat, og den fortæller, inden for den ramme skal det være. Ikke? Og i de 3 år, der gik efter... Vi fik det her på plads. Så lykkedes det, at Tønder Festivalforening at uddele, jeg tror for 3,5 millioner kroner, til forskellige kulturelle projekter, som jo alle sammen, altså man kunne ansøge om at fordele i den pulje, og de projekter, som så blev udvalgt, de skulle så godkendes af skat. Så det vil sige, der er ikke, vi kan ikke bare dele ud efter for godt befindende. De projekter, der kommer ind, de skal vurderes, og så laver vi en indstilling til skattevæsenet om, at vores almennyttige midler bliver brugt på det projekt. Og det er så godkendt. Jeg synes lige, vi skal da lige høre et enkelt nummer nu her, fordi at oven på alle de tal, det er så... Jamen lad os da bare det. Ja. Lad os da bare det. Det er godt, bare du sætter den. Ja, det er godt. Det var det. Så. Det var det nummer. Det var det nummer. Godt. Du må godt lægge den væk. Ja, det må du godt. Jamen fonden, den er du så trådt ud af her i år, efter 7 gode år, går vi fra.
spændende år. Hvad bruger du så fritiden på nu og arbejdstiden? Jamen altså, jeg har jo, det er jo lidt, det er lidt pudsigt, fordi jeg stoppede med udgangen af marts måned. Altså med fondens regnskabsaflæggelse, og de var endnu en gang et rigtig fremragende regnskab, som jo gjorde, at både fond og forening havde midler til rådighed. Og så kom det her corona noget, og så er alting jo blevet aflyst. Så jeg har faktisk det meste af tiden, siden da har jeg faktisk været hjemme. Arbejdet hjemmefra. Hvad arbejder du med til daglig? Jamen, jeg er... Altså, egentlig er jeg lokomotivfører og er ansat ved DSB, men jeg har ikke arbejdet for DSB som sådan de sidste 20 år. Jeg har været ansat ved DB Cargo, som jo er den tyske stats godstogsvirksomhed, som så har en skandinavisk afdeling, som jeg er ansat i, og der arbejder jeg med lokomotivteknik, vejledninger til lokomotivfører, vedligeholdelsesvejledninger. Altså, det er alt sammen centreret om, hvordan får man et lokomotiv til at bevæge sig, både personalmæssigt, altså hvad skal de gøre, lokomotivførerne, for at køre med det, og hvad skal håndværkerne gøre for, at det kan blive ved med at køre, så det ikke falder fra hinanden. Og det er en del af dit job? Det er mig, der står for at skrive de ting, der skal have. Og der arbejder du så forskellige steder, har jeg forstået? Ja, altså det sidste tre kvart år er det jo snart, er det jo foregået hjemmefra med forskellige, hvad man nu kan bruge Teams og hvad de hedder alle sammen. De her møde, hvor man kan få på til sin computer. Men ellers så, fordi DB Cargo jo er en europæisk virksomhed, den har søsterselskaber hele vejen rundt i Europa, altså Polen, Ungarn, Tjekkiet, Rumænien, Bulgarien, Italien, Spanien, Frankrig, Holland, Belgien og Storbritannien, og så selvfølgelig også Danmark eller Skandinavien med hovedkontor i Danmark, så har jeg haft en del rejseaktivitet og fået set en masse af Europa på den konto. Så, og det er så uden at have sækkepiben blandet ind i det. Ja, men den er en stor del af dagligdagen stadigvæk. Ja, så bor jeg i et nu spørger jeg, hvad jeg har lavet. Nu bor jeg i et af de ældste huse, der er i Tønder Midtby. Okay. Et fredet hus fra... Man kan ikke rigtig sige, hvornår et fredet hus er fra, men det ældste, det er fra 1642. Og så har det jo så ændret sig og blevet flyttet lidt rundt på, og sådan i løbet af de 375 år, det har ligget der på det grundstykke. Og det er sådan med fredet ejendom, at der er to muligheder at gøre det på. Enten skal man have rigtig mange penge for at vedligeholde det, eller også skal man ligesom mig bare have almindeligt med penge, og så mulighed for at bruge hænderne selv. Altså jeg, et eller andet sted, har jeg et svendebrev som maskinarbejder, og i familien har der været håndværkere i generationer bagud. Ikke? Jeg stod og reparerede på vores hoveddør, som er over 200 år gammel, der skulle skiftes et kampstykke, og der stod jeg på et tidspunkt, det var her i min sommerferie i august, og kiggede lidt på det værktøj, jeg havde rullet ud, ikke? Og jeg tror, jeg havde værktøj fra fire generationer fremme. Altså helt tilbage fra min oldefars ligkistemagasin på Christianshavn. Hvor du har god plads? Nej, men jeg har ikke så. Altså, det er jo ikke, har du ikke meget? Okay. Jo, jeg har rigeligt, ja. Og nogen synes måske også, jeg har mere end nok. Ikke? Men altså, der er sådan enkelte stykker værktøj fra min oldefars snikkeri, som har overlevet, som nu står hjemme hos mig. Ikke? Der er noget fra min morfar. Der er en stor samling fra min far, som var møbelsnikker. Og så er der så det, jeg selvfølgelig selv, altså mit maskinværktøj, drejebænk og sådan noget, alt det metalarbejde ting har jeg så ved siden af. Det har jeg beskæftiget mig med, og altså på sådan et gammelt hus, der er altid et eller andet, man kan gøre, eller også så kan jeg spille på sækbil. Jamen jeg synes, det har været rigtig spændende. Ja. Jeg får lige, jeg håber, vi er kommet godt rundt. Ja. Og så synes jeg, at vi skal slutte af med et rigtig godt nummer. Ja, en til. Ja.